Ja, jo, hej. Goddag, goddag. Det er mig, der er Julix. Splitte mine brandsejl. Er det ikke noget med, at Julix har fået en ny musemåtte ind på hans hjemmeside? Jeg strikker glem på mig selv. Det tror jeg da vist nok lige det er. Prøv lige at se, hvor lækker den her nye musemåtte den er. Den er kæmpestor, og den er mega, mega nice. Og man kan simpelthen bare have alt på den her musemåtte. Så i hvert fald skynd jer lige ind og tjek den ud. Det kunne være mega, mega nice. Hvis I ikke har gjort det nu, så skynd jer lige ind og gør det i hvert fald. Ja, jeg bruger den også selv. Altså, legit, jeg har skiftet den ud med min gamle. Den er mega, mega nice. Og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang inde på Prank War serveren, som I kan se her. Jeg står her ved min farm. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, skal man lige skynde sig ned på den røde abonner-knap. Tryk på den, og så tryk på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Du er mega nice at have dig med på kanalen i hvert fald. Jeg står i hvert fald med min farm her, og det er nat, kan jeg se. Jeg er altså den eneste inde på serveren lige nu, så vi skal lige hurtigt ind og sove, tror jeg. Og jeg kan allerede se nu, at jeg har lavet en masse nyt til min base. Det skal jeg nok lige vise jer her om lidt. Jeg er også blevet pranket, det skal jeg også lige vise jer. Hvorfor kommer der sådan en scary lyd? Det var da egentlig lidt underligt. Nå, han har i hvert fald skrevet, eller ja, det er Spider, der har skrevet det her. Du har 9 diamonds, og dit mad er blevet rådden. Det er også lidt træls. Eller han har skrevet, det er også træls. Så i hvert fald, så det han har gjort, det er, nu har jeg selvfølgelig brugt nogle af mine diamonds til ligesom at lave nogle forskellige tools og sådan lidt, fordi jeg har spillet. Og så tænker jeg, nu optager jeg nu, men jeg har ikke rigtig vist den her prank. Det han havde gjort i hvert fald, det var, at jeg havde 9 diamonds. Og så har han ligesom taget hver en af diamondsene og renamed dem til 1, 2, 3, 4, hele vejen op til 9. Så det ligesom ikke stackede mere. Og jeg har så skaffet 4 diamonds mere, fordi jeg har været nede af mine. Og vi har stadigvæk de her 3 diamonds her, som ikke stacker. Så very nice i hvert fald. Det var den ene prank. Og så skrev han også noget med min mad, som I kan se her. Han har simpelthen byttet noget af mit mad ud med sådan noget, ja, rotten flesh. Så han skrev rådden melon. Der er halvanden stack, og så har han skrevet rådden brød. Så ja, han har simpelthen taget noget af mit brød og ligesom byttet ud med rådden brød. Så vi kan egentlig bare smide det her ud, tror jeg. Og jeg har faktisk lavet sådan en skraldespand, hvor der er en kaktus hernede. Så ja, det synes jeg bare lige vil vise jer. Men det kan vi faktisk smide ud sådan der. Bum, og så bliver det simpelthen smadret ned i skraldespanden. Mega nice skraldespand. Hvad har jeg ellers fået lavet af nyt? Vi skal lige have fjernet det her, by the way. Jeg har faktisk lavet mega meget nyt. Jeg har lavet om på mit redstone og alt muligt mærkeligt siden sidst. Så det skal jeg også lige vise jer. Okay, så det jeg har lavet med mit redstone, det vil jeg lige vise jer, fordi jeg er faktisk ret stolt over det. Det er simpelthen, at i stedet for, at man nu skal trykke på begge pressure plates, for at den åbner, så skal man simpelthen kun trykke på den ene af dem. Så hvis jeg bare trykker på den her, så åbner den stadigvæk begge døre, og hvis jeg trykker på den her, så åbner den stadig begge. Så det var mega, mega svært at finde ud af, åbenbart. Jeg kan lige prøve at vise jer det, tror jeg. Nu skal jeg lige se, hvordan jeg har gjort det. Yes, der kan I simpelthen se det. Hvis jeg fjerner den her, og den her, og I kan faktisk se det, hvis jeg fjerner alt det her. Sådan der. Bum. Så kan I se, hvordan det her det fungerer. I hvert fald, så hvis jeg trykker på den her, bum, så extender den de her 2 pistons over i redstone her. Rammer over i, ja, den her torch her, og det går så op til begge torches. Så i hvert fald, så hvis man trykker på den ene, så extender den begge pistons. Hvis jeg trykker på den her, så extender den også begge pistons. Så det er i hvert fald bare sådan, jeg har lavet det. Det synes jeg selv var ret smart. Og ja, slime balls, det, altså, det er jo selvfølgelig stick and piston, så jeg brugte slime balls, og det har jeg fået over for en sump, som jeg har fundet. Så i hvert fald, det er sådan, som jeg har lavet redstone'et om. Og jeg har faktisk brugt sådan en halv time på det eller sådan noget, men jeg synes bare, at det var nødvendigt, for jeg synes, det var irriterende, at jeg skulle trykke på begge pressure plates sådan i midten, for at jeg kunne løbe ind og begge mine døre. Så nu er det egentlig bare lige op, lige at snitte den, kan man gøre, og så bum. Selvfølgelig skal man både trykke på begge to her stadigvæk, så ja, det har jeg ikke lavet om. Men altså hernede, der har jeg lavet det om, så det synes jeg var ret fedt. Jeg har også lavet farmen større, som I kan se, og jeg har kun wheat nu her, så ja, så vi kan få en masse brød, ligesom. Og så har jeg også lavet et træ her, det synes jeg passede meget godt ind. Og så har jeg sat lanterns deroppe til, når det bliver nat. Jeg synes i hvert fald, har blevet ret pænt. Jeg har nogle lamaer, som jeg har fundet. Ja, og så har jeg givet dem sådan nogle her på, fordi jeg har tæmmet dem. Så de er søde mod mig i hvert fald. Så det er i hvert fald sådan, de ja, ser ud med det der carpet på. Det synes jeg er ret cool. Jeg har også været i Nether, som I kan se. Jeg har simpelthen bygget en Nether-portal her. Og der er noget lapis her. Jeg har også bygget lidt decoration herinde bagved. Så det har jeg i hvert fald lavet siden sidst. Og jeg ved ikke helt, om jeg... Jeg ved ikke helt, om jeg har lavet mere. Jeg har været over at tæmme en hest også, men det er ikke en særlig god hest. Jeg har nogle koordinater til den. Dog så er der den lille ulempe ved de koordinater til den hest. Det er, at den er 1600 blocks væk fra mit hjem. Så hvis vi skal over og hente den, så skal vi altså have en sådan et... Men nu skal jeg lige finde det. Hvad er det, det hedder? Sådan en her. Et lead med. Sådan at vi ligesom kan tage den med. Jeg har også nogle nametags og alt sådan noget. Nogle guard apples, tror jeg det er. Golden apples.
Ja, Enchanted. Nej, det er ikke Enchanted. Det er normalt. Jo, jeg har også en Enchanted. Men vi har i hvert fald nogle name tags, så vi kan name den, når det er. Når vi får hesten over. Så ved jeg faktisk ikke helt, om jeg har lavet noget andet. Vi skal have pranket nogen i dag. Det synes jeg, vi skal. Mit plan, det var at pranke Mr. Spyplant, faktisk. Fordi jeg har også fundet hans base. Og hans base, den ligger faktisk meget tæt på min. Det kunne være, at jeg lige skulle prøve at løbe over til ham, så kan I lige se det. Vi skal ikke have det her med, fordi det var egentlig meningen, at jeg skulle tæmme en hest med det. Vi skal have tæmmet en anden hest, faktisk, for jeg synes ikke, den hest, som jeg har tæmt, er det tæmt? Ja, yeah, I don't know. Jeg synes ikke, den er særlig hurtig i hvert fald, så det kunne være, at vi skulle have fundet en anden en. Men jeg tænker, drenge og piger, det vi skal i dag, det er, at nu tager jeg en masse spanden her, som I kan se. Vi kan også tage den her med. Og det vi så skal, det er, at vi skal have en masse... nu skal jeg se. Vi tager bare en masse jord. Bum. Sådan der, og så skal vi simpelthen over til Mr. Spyplant. Det er simpelthen herovre. Det kunne være rart, hvis man havde en hest lige nu. Men det vi skal, det er simpelthen at lave en tsunami prank på ham. I har virkelig taget godt imod alle mine, hvad kan man kalde det, alle de her naturkatastrofe pranks på alle spillerne inde på serveren. Jeg har lavet en på MC Kid Pro, hvor jeg byggede en vulkan ved ham. Jeg har lavet en meteor nedstyrt, eller meteorregn over ved feststaben. Og nu har jeg tænkt mig at lave en tsunami prank på Mr. Spyplant. Så det bliver super super nice. Og jeg glæder mig meget til det. Vi skal lige have noget vand. Så vi tager lige noget vand herover. Lad mig se her. Boom. Vi kan bare tage noget her. Vi løber også i den rigtige retning. Men vi skal lave en tsunami prank på ham i hvert fald. Og måden vi gør det på, det er simpelthen at gå op. Jeg har set, han har en farm. Og MC Kid Pro har vist også lavet en prank på ham. Så vi skal ikke lave sådan en tsunami prank på ham inde i hans hus. Det tænker jeg ikke. Det skal simpelthen være... Hov, vand. Nu er jeg løbet for langt af. Jeg synes bare, jeg løb den rigtige vej. Det er måske mere... Ja, der har vi det. Der har vi hans skorst, eller ikke hans skorsten, men han har sådan et bål, sådan, så man altid kan vide, hvor det er, han bor. Det er ret smart. Og det er legit bare en ret... han har en hest. Ej, den kan vi jo ikke bare stjæle, kan vi det? Ej, vi kan ikke bare stjæle hans hest. Det gør vi ikke. Men han har simpelthen den her farm her. Og den tror jeg, han er meget glad for, lige indtil at der kommer en tsunami ud over den. Derudover så har hans kid på også banket ham, så det skal vi selvfølgelig ikke blande os i. Men det, som jeg vil lave, det er, at jeg går helt op til næsten sky limit. Er det meget? Ja, vi skal rimelig mange blocks op, og så bygger vi simpelthen bare ud over hans farm, sætter noget vand og sådan lidt. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi tager den herfra. Det er simpelthen hjørnet, og så... bygger vi os simpelthen hele vejen op. Nu skal vi selvfølgelig ikke falde ned. Det ville være dumt at falde ned heropfra. Men vi bygger os hele vejen op til sky limit, og så hælder vi simpelthen bare vand ud over hele hans farm. Og han tænker sådan, okay, hvordan fjerner vi det her vand her? Så skal han altså hele vejen op til sky limit for at fjerne vandet. Så det er altså planen. Vi skal hele vejen op i toppen. Det var derfor, jeg tog så meget jord med. Og så placerer vi altså bare en masse vand i sådan nogle rækker heroppe, tror jeg. Og så fjerner vi jorden bagefter. Og så går vi hele vejen ned igen, så der kun er vand heroppe. Det tror jeg kunne være meget sjovt. Det er simpelthen en tsunami prank fra himlen. Som sendt fra himlen, så er der simpelthen bare vand ud på hans afgrøder. Og så skal vi også have skrevet nogle skilte med, der er en tsunami over hele din farm. Fordi det var da mega uheldigt. Det er altså ikke mig, der pranker. Det var altså bare en naturkatastrofe. For det er nemlig min undskyldning. Det er, at det ikke er mig, der pranker. Jeg advarer dem blot. Så jeg har både advaret MC Kid Pro mod hans vulkan. Jeg har advaret Vestaben mod meteorerne. Og så har jeg også, det har jeg tænkt mig nu, at advare Mr. Spyplant mod den her kæmpe naturkatastrofe af en tsunami. Hov, hvad skete der nu? Er vi helt oppe? Det tror jeg ikke, vi er. Vi prøver i hvert fald lige at komme helt op. Jeg kan legit ikke se noget lige nu. Jeg kan selvfølgelig lige se det der bjerg, der er helt over i højre side, men jeg kan ikke se noget lige nu ud over det. Hvornår er vi helt oppe egentlig? Vi er på 2.40. Okay, det er vist noget med, at det er 2.56 eller sådan noget, der er det højeste. 2.55, deromkring tror jeg. Det er altså det højeste, man kan være i Minecraft. Nu må vi se, er vi det snart? Yes, sådan der. Det er sky limit. Okay, så gør vi lige sådan her. Så kan vi måske lige se noget. 20 chunks. Let's go. Okay, der er lidt langt ned. Det man kunne gøre, det er at lande i det der vand der, når vi skal ned. For... nej, vent, vi skal have fjernet det hele. Nå, okay, vi har i hvert fald en masse jord. Jeg blokker mig hele vejen hen sådan her. High limit for building is 2... okay, yes, den har vi styr på. Fair nok. Vi bygger simpelthen også lige her. Vi bygger i hvert fald lige sådan et grid her, sådan så at vi kan hælde vand ud over det hele. Jeg tror, det er her omkring. Ja, det må det være. Så begynder vi at gå den her vej nu. Det er altså lidt farligt at pranke. Prøv at se, hvor højt op vi er. Det er altså lidt dangerous det her, men nogle gange må man ofre sig for at pranke de andre spillere. Det er det, man må. Sådan der allesammen. Jeg har simpelthen lavet et lille grid til det, og der kommer simpelthen vand inden for alt det her. Og så håber jeg, at man... det kunne være, at jeg lige skulle lave sådan en infinity water source. Det skal vi måske lave over ved den her stolpe her. Det er lidt farligt. Lidt at løbe rundt her. Og jeg har det lidt nøjeren med det. Men ja, det går nok. Okay, lad os lige se her. Kan vi gøre sådan der? Bum. Og så laver vi det simpelthen lige rundt her. Vi laver lige en infinity water source. Bum, bum, bum. Sådan der. Det må være fint. Så har vi uendelig vand heroppe. Det er perfekt. Okay, så skal vi simpelthen... nu flytter jeg lige alt det her herop. Og så tager vi lige alt det her herned. Og det vi så gør... nu skal vi lige herover først. Så tager vi simpelthen bare og fyre det på her.
Bum. Vi får faktisk uendeligt vand af det her, tror jeg. Hvor skal det være henne her? Det skal være der. Og der. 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 Jeg tror bare, man kan tage herfra. Kan man ikke? Hov. Ups. Ej, really? Men det skal vi lige have væk. Sådan. Okay. Nej, vent. Nå, det kan jeg ikke tage. Okay. Kan jeg hoppe herover? Det kunne jeg godt. Okay. Nå, det er fordi, jeg ikke kan tage det, så. Fair nok. Så må vi bare tage det herfra. Men så samler vi lige dem her. Sådan der. Perfekt. Okay. Så skal vi lige herover. Og ja, så bliver det selvfølgelig ikke Infinity Water Source, men det går nok. Jeg håber ikke, han er glad for alle sine planter og ja, afgrøder og sådan noget. Men ja, nu bliver han i hvert fald pranket med lidt vand ud over hans farm. En lille tsunami. Eller lille og lille. Den er lidt stor. Det er en lidt høj bølge, det her, må man sige. Den kom ud af ingenting. Det er jo sådan, man siger om de fleste tsunamier. Hov, er der lige noget, der mangler her? Ja, I don't know. Whatever. Kan vi hoppe over i den anden side måske? Jeg er legit bare begyndt at lave parkour over sådan her, hvor jeg hopper hele vejen hen. Altså, der er ikke så langt ned alligevel nu, hvor der er vand. Det er fint nok sådan her. Woohoo! Mega nice. Prøv lige, by the way, at skrive ned i kommentarfeltet, om I tror, at han bliver glad eller sur for den her prank her. Jeg håber, han bliver glad for den. Altså, ja, det er jo bare lige at vande hans afgrøder. Det håber jeg i hvert fald, at han bliver glad for. Ja, han burde blive glad. Men prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tror i hvert fald. Er det bare mig, eller hopper jeg utrolig højt lige nu? Hvad sker der her? Er der et eller andet med height limit, når man er over det, så kan man hoppe højt? I don't know. Det kan også være, at det er, fordi jeg er oppe i rummet eller sådan noget, og så kan jeg bare hoppe højt. Og det er underligt, det her. Prøv at se, hvor højt jeg hopper. Det er legit to bloks højde, det her. Det er det normale hop. Prøv at se. Bum, bum, bum. Det her er sådan, når jeg holder den inde. Ikke lidt underligt, det her? Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, men jeg hopper mega højt. Jeg har ikke nogen effekter på eller noget som helst. Se, jeg har ikke nogen effekter. Det giver ikke nogen mening, det her, at jeg kan hoppe så højt. Okay, det må være et eller andet, fordi jeg er oppe i rummet eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Men cool. Så kan jeg bare svæve rundt hop. Grineren. Det tager altså lidt tid, det her. Men sådan må man... Ja, man må opføre sig lidt for de her pranks her. Se, jeg hopper bare mega højt. Det er grineren, det her. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Sådan der. Jeg tror, vi er færdige, drenger på her. Jeg tror legit, det her det bliver den mest irriterende prank. Det eneste, vi skal nu, det er at ligesom have fjernet alt det her jord her. Sådan så, at det bliver endnu mere irriterende at fjerne det. Det skal nok blive fedt. Hvordan skal vi fjerne alt det her jord? Vi skal også lige have fjernet det her. Vent. Vi skal lige gøre sådan her. Så fjerner vi lige den her Infinity Water Source her. Og så fjerner vi alt jordet her. Det kommer måske til at tage lidt tid, men det skal nok gå. Jeg er ret imponeret over, at jeg ikke er faldet ned en eneste gang, mens jeg har lavet det her. Det er altså ret imponerende, synes jeg. Men jeg er altså også virkelig forsigtig. Der er jo ret langt ned. Der er godt nok det her vand her, som lige kan bade mig. Men altså, ja, der er lidt langt ned. Så det vil være lidt dumt at falde ned. Det her jord her, det bliver legit bare oppe i toppen. Griner han. Sådan der, drenge på her. Prøv lige at se, hvor god den her prank her den er. Der er legit bare vand over alt. Det går hele vejen ned, og man skal hele vejen heroppe i toppen for ligesom at fjerne det. Så det er en ret god prank, det her, synes jeg selv. I hvert fald, så bliver han rigtig, rigtig irriteret over det. Vi skal også lige hele vejen ned, så det gør vi selvfølgelig også lige. Vi nærmer os bunden, drenge og piger. Prøv lige at se hans farm. Den er helt oversvømmet til. Oh my god, det ser godt ud. Oh, det går højt op. Oh my god, jeg tror, han bliver så sur over det her. By the way, mit kamera, det er løbet tør for strøm, så det er derfor, der ikke er noget webcam nu. Wow, de har kørt, de larmer altså også. Men i hvert fald, drenge og piger, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede på den her video her. Det kunne være, at jeg lige skulle lave nogle skilte, men den her video her, den er altså rimelig lang og sådan noget, så det gør jeg altså lige off-cam. Der kan lige komme et screenshot op, hvordan skiltene de ser ud, når jeg ligesom er færdig med det lige her. Så der kan I simpelthen se, hvordan jeg har skrevet skiltene, så den kan I læse lige der, hvis I altså har lyst til at pause videoen og læse den. Det er i hvert fald de skilte, som Mr. Spyplant han ligesom læser, når han ser alt det her vand her. Men tusind tak, fordi I kiggede på videoen. Jeg håber, I har nydt den. Hvis I har, så smid gerne et kæmpestort fedt like på videoen. Det vil være mega, mega nice. Skynd jer ned og abonner også, hvis I er nye. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video, eller på den næste livestream. Så ja, hej hej!